Hej, velkommen til. Jeg prøver at efterligne Pinterest outfits, for jeg elsker tøj, men jeg har ikke kreativitet nok i min hjerne til at finde på outfits selv. Part 1. I dag har jeg tænkt mig at recreate det her outfit. Jeg starter med en sort hoodie, som bare bliver den her McKinsey hoodie, som jeg rent faktisk har købt her billigt i genbrug. Så skal jeg også have et par mini shorts på. Det bliver bare dem her, som jeg købte i H&M sidste år. Shorts are on. Så skal vi have fat i et par boots, og der tænker jeg, at det bliver de her boots, som jeg bare købte på Zalando. De er fra Even & Odd. De var her meget på tilbud. Ej, hvorfor ser mine ben ikke her blege ud? Det er nok lyset. Jeg håber, det er lyset. Og så har hun et cute bælte på med sådan en nice spænde. Jeg har kun de her to med sådan interessante spænder, men den er for lysrød. Det synes jeg ikke rigtig matcher. Den her tror jeg faktisk godt kunne matche, for den er sådan lysebrun, og så har den de her blå tutli-hutter, som kommer til at matche jakken. Jeg føler, det skal sætte lidt sådan løst. I don't know, fordi det er jo ikke fordi, det som sådan er der for at holde mine bukser oppe. Det er jo sådan set bare til pynt, kan man sige. Og til denimjakken, der har jeg faktisk to options. Den her, den er sådan lidt lysere. Jeg tror, den her, den matcher mere i farven, den hun er på. Jeg tror faktisk også, den er lidt mere oversized, hvilket jeg tror matcher bedst. Det fungerer nok bedst med opsat hår, det her, om not gonna lie. Jeg har ikke kontaktlinser, jeg kan ikke se noget som helst. Det kan være, at jeg skal prøve at sætte mit hår op egentlig. Okay, jeg har lige sat det op lidt, og så har hun faktisk også nogle ret store øreringe i. Jeg kan nok give aldrig store øreringe, fordi de bliver bare sådan fanget i mit hår. Hvad synes vi? Hvornår vil man have sådan et her outfit på? Det er det eneste, jeg sådan tænker, fordi det er sådan kort på benene, og så har man bare sådan virkelig mange lag heroppe. Hvornår vil man have det på? Hvordan klarer jeg min recreation? Synes vi, det gik godt? Og skal jeg lave det her til en serie, hvor jeg prøver en masse forskellige Pinterest outfits? Hvis jeg skal, så må I gerne smide nogle outfits i kommentaren, som I synes, jeg skal recreate. Og ellers tak fordi I så med.